at du lytter med lige her på Radio Viborg. Godmorgen. Kom til, Paul Rikard. Hej, nabo. Jeg vil gerne købe noget. Jeg sælger ikke til børn. Kate? Altså, jeg tænkte bare på, om du havde brug for hjælp. Jeg havde lidt uheld her i morges. Du kommer for sent. Hvad? Aldrig i mit liv har jeg oplevet, at nogen har formået at blive smidt ud af HF enkeltfag. Du kan gøre alt muligt spændende med dit liv, og så vælger du kontanthjælp. Synes du ikke, at det er rigeligt, at du har fucket dit eget liv op? Jeg har ikke været hjemme og kede dig. Nej, nej, nej. Du skal ud og møde nogle nye mennesker. Skal du stå der her glad hele dagen, eller hvad? Gennem et lille smil til dem, bliver grønne. Hvad fanden foregår der? Du har slået sig, så hun hører mig. Der kan hende til. Er du god? Overraskelse. Og mælk her, ja, det er ligesom ham på fodboldspilleren. Kæt, man skal møde og gå fast. Verden er mere end Viborg. Lattergas. Så alle de unge, de tager det. Fuck, er du okay? Solvej, er du okay?